Halløj. Halløj. I dag vil vi lave en challenge som spise sådan en jagerborg hver. En hat en der hurtigst. Og taberen han skal så spise wasabi. Uden noget vand eller noget. Det vil så sige Mathias. Eller Michael. Ja, Mathias. Eller ham der fjolse der. Og det er størst ikke mig. Kraftedeme snu. Mads, du tæller ned. Nej, jeg har størst ikke dig. Det er lige meget. Jeg vil ikke det her. Er det kylling? Ja, det kan sgu ikke lide. Kæft, det er klamt der. Ja, det er gult. Nå, okay, Mads, du tæller ned. 3, 2, 1. Begynd. Og det smager som røvhullet. Det er lækkert. Det kan jeg seriøst ikke det her. Jeg har ikke engang spist det endnu. Det er en kattemad, det smager. Jeg har faktisk en kattemad, det der på dåse. Har du smagt? Det er seriøst, der brækser. Du skal sluge det. Det er helt råt. Det er helt rødt der. Ad for satan. Jeg vandt, han gav op. Ej, du. Jeg slugte det. Ej, Michael, du skal spise wasabi. Prøv lige at tage en til hvid, Mathias. Bare en til hvid, og så sluge Nej, det. seriøst. Du kan ikke sluge det. Prøv at spise, som jeg gjorde. Prøv lige at Nej, lige gjort. Nej, gå væk med håndbrygningsstykke. Okay, Michael. Prøv tilbage. Mums Jægerborg.